Velkommen til Avnsby Aarhus. I dag, der har jeg altså taget en perle med til jer. Mitsubishi ASX 2016, gået 55.000 km. Alle de rigtige krydser. Hold op, hvor den fed. Perlemors hvid, senderlygter, LED kørelys, original alufælge, glastag. Yes, så børnene de kan altså kigge på stjerner, mens de kører sydpå. Og så en høj indstigning. Det dur det her. Prøv at komme med og gå en tur med mig. Det er altså udvendigt, den perlemors hvid. Får slet ikke den respekt, den skal have igennem det kamera der. I kan altså komme ud og se den. Det fungerer. Genial Mitsubishi alufælg, tagreling. Der har man spændt en tagboks på. Ski. Svigermor. Sidst nævnt er vist imod færdselsloven. Høj indstigning. Altså vi sætter os ind i bilen og ikke ned i bilen. Det giver altså bare noget. Der er ingen af os, der bliver yngre med. Klimaanlæg. Vi kan stille temperaturen. Multifunktionslæderret med fartpilot og mulighed for at styre. Multimedieskærmen. Nøglefri betjening, altså det er bare en start knap, vi skal ikke have nøglen i. 4 elruder, og så det her fantastiske glastag. Det giver altså bare en helt anden rummelighed herinde i bilen. Men lad os lige prøve at se om bag. Mørktone ruder, sådan så er bagerste passager ikke får solen i øjnene. Og nu er jeg en ret. Jeg måler lige godt 1,90, så jeg vil gerne være ærlig, venner. Jeg sidder ikke pissegodt i her, det gør jeg altså ikke. Håret går imod, og nakken bliver bøjet, og jeg holder simpelthen ikke længere end Hamborg. Men hvis man nu er lidt kortere end jeg er, og stadigvæk sidder i en autostol, så er der også Isofix til det mindste. Så dem kan vi også få sat ordentligt fast. Der er allerede krog på, så hvis man skal have noget med på tur, som ikke kan være i bilen, så kan det bare spændes efter. Der er bakkamera på bilen, så kan vi altså lige få lov til at se hr. Jensens kat, inden vi kører den over. Rigtig fin plads, og så er der rockformanlæg i den her bil. Det vil altså sige, hvis I kigger herover, der er altså nok bas her til at spille halvdelen af Hadsunds Q8 parkeringsplads op. Så kunne I tænke jer en bil med høj indstigning, og så banke noget bas og skabe noget respekt, så har jeg den til jer. Vi ses.